Midt i landet, midt i øhavet, midt i naturen. Svendborg er forkælet med omgivelserne. Da jeg sådan kører over turdæmning, og jeg møder vandet og det der, så er jeg hjemme. Så mærker man sådan en indre ro af, nu er man her, hvor man skal være. Jeg er meget, meget forelsket i Svendborg. Vi sidder her en augustdag i solskin, og det er simpelthen mit billede af byen. På Sydfyn er der aldrig langt til fælleshygge. Sydfynboerne sætter pris på alt det gode i livet. Det trækker folk til, både turister og tilflyttere. Og sådan har det været i flere århundreder. Svendborg er for mange kendt som entré til de 7 verdenshave. Siden 1800-tallet har byen haft en stolt tradition for at bygge imponerende skibe. Og mange er taget til byen for at blive uddannet på områdets navigations- og søfartsskoler. Jamen, jeg kan godt lide, at der er højt til loftet i Svendborg, og man har den gamle fornemmelse af en søfartsby. Det er jo en af vores stolteste gamle søfartsbyer. Det er også med til at give byen en højere tolerancetærskel, at der altid har været trafik ud og ind af byen fra alle verdensdele. Svendborg har altid været kendt for sine imødekommende og tolerante mennesker. Og i 70'erne flytter nye folk til egnen. Hippierne bringer nye tanker til området. De laver kollektiver og socialistisk bogcafé. Det har lidt at gøre med de gamle hippiedage også, hvor der var en del hippier, der endte i Svendborg og på Langeland og i området hernede, og de er her faktisk endnu, og de præger byen endnu. Okay. Svendborg er fyldt med små og store begivenheder. En af de fornemste er kulinarisk Sydfyn. Nordens største fødevaremarked med over 15.000 besøgende. Her bydes på store kulinariske oplevelser. Kom og køb kun 50 kroner på tilbud i dag. Dejlige tapas lavet i Fynske Stjernekok. Kom og køb kun 50 kroner. Så er der tapas. Mottoet er smag med holdning, og smagsprøver, dem er der nok af. Jeg synes, at det er fedt, at man har alle de der forskellige økologiske ting, og man kan komme ind og prøvesmage, og jamen, jeg synes, det er et fedt marked. 5 gange, hvor du kan lide. Første torsdag i august har der i mange år været holdt den traditionsrige Gammel Torvedag. Her skuer hele byen tiden 100 år tilbage. Et af de kendte orkestre er kommet til byen i flere årtier, og det er der en særlig grund til. Svendborg er først og fremmest elskelighed. Jeg er kommet i byen i 30 år, og derfor ved jeg, hvad jeg snakker om. Det er først og fremmest elskelighed og en åbenhed. Så er det også en tendens til at være hyggelig. Meget hyggelig. Så skal det ikke spille. Men det er især vandet, der trækker folk til Sydfyn. Jeg bruger utrolig meget vandet og naturen og sådan forkoblet af. Det er klart, at jeg har et meget stresset job i perioder. Så bruger jeg meget den her natur og vand til sådan at få stresset af og få tanket noget ny energi. Jeg har jo haft håndboldlandshold hernede mange gange på træningslejre. Alle siger jo, at det er et helt fantastisk område at være i, og vi bruger meget vandet til sådan at komme ud og få nogle oplevelser. Og det har været helt fantastisk. Altså det der med at kunne komme ud og sejle med de der træsejlskibe og alle de ting der, det er bare det er helt unikt. Men det er ikke rart og hyggeligt, det hele. På et af områdets mange slotte og herregårde sker der voldsomme ting i de mørke måneder. Horror Night på Valdemar Slot er en af de nye oplevelser, Svendborg byder på. Det helt unikke miljø er også en af grundene til, at Svendborg er blevet optaget som Danmarks første sit-as-slow-by.
I Svendborg vil vi nemlig forstærke muligheden for at leve det gode liv. Tag del i det gode liv. Velkommen til Svendborg.